Hej alle sammen. Det ser ud til, at klokken er blevet 5. Jeg håber, I alle sammen er noget med. Jeg kan i hvert fald se, at der er rigtig, rigtig mange her. Og jeg giver det lige 10 sekunder, og så er vi i gang. Godt. Jeg vil sige velkommen til. I skal til det vestlige USA med mig i dag, og ja, det er et sted, jeg har oplevet nogle helt fantastiske rejseeventyr, og som jeg bare bliver ved og ved og vende tilbage til. Hver gang så er der nye oplevelser, der venter. Jeg vil selvfølgelig vise jer en masse gode steder her, og det glæder jeg mig til, men før vi går rigtig i gang, så får I lige lov til at hilse på mig. Mit navn er Mette Majbert Larsen, og jeg har været ansat ved FDM Travel siden 2017. Før jeg arbejdede her, ja, så rejste jeg verden rundt, og det har jeg aldrig nogensinde tænkt mig at stoppe med. Og i dag så skal I med mig til det vestlige USA, hvor jeg har rejst rigtig meget. Og ja, jubi, USA er igen åben for danskere fra den 8. november, altså næste uge. Og det er selvfølgelig, hvis man er færdigvaccineret, testet og har udfyldt alle papirerne. Men sådan er det jo at rejse i de her dage, og bare det, at man kan rejse, det er jo helt vidunderligt. På billedet her, der ser I mig, som jeg ofte ser ud på rejse, sådan lidt beskidt, fordi jeg altid skal tæt på det hele. Altid med kamera i hånden og med det her helt store rejsesmil. Og så har jeg skrevet her, at opleve, det er at leve. Det er en lidt udvidet version af H.C. Andersens, at rejse er at leve. Og ja, det har jeg skrevet bare fordi, jeg synes, det er så vigtigt at have tid til at opleve. Opleve alt, hvad et sted det har at byde på. Hvorfor overhovedet rejse der til, hvis man alligevel ikke kan huske det bagefter? Bare fordi man har stresset sådan rundt, og I er jo altså på ferie, og det skal nydes. Lidt praktisk her. Det her det er et rigtig let program. I kan forhåbentlig se mig lige nu. Jeg kigger ikke direkte i kameraet hele tiden. Jeg har to skærme her. Der er en chatfunktion, hvor I kan stille spørgsmål. Den holder jeg lidt øje med, men egentlig så gemmer vi spørgsmål til sidst. Og det må I rigtig gerne også gøre, fordi jeg får lige en lille lyd i øret hver gang og skal skifte lidt rundt her. I er alle sammen sat på lydløs, så det er altså mig, der skal underholde jer. Før vi drager afsted, så får I lige et par facts. Vi her ved FDM Travel, vi er medlem af Rejsegarantifonden. Og ja, uha, det er godt nok en god ting lige nu. Pakkerejse, det er et nøgleord, så tager vi slæbet og får pengene tilbage til jer, hvis nu Udenrigsministeriet de fraråder rejser på rejsetidspunktet. Det har de sidste halvanden år været det helt ekstreme eksempel på. Og ja, der må jeg altså bare sige, at jeg er ret stolt af at arbejde for et firma, der har sat vores kunders sikkerhed og velbefindende før alt andet. I kan trygt bestille pakkerejser til USA her ved os. I er dækket helt ind, som om der ikke var corona, bare det var så vel. Hvis det hele skulle lukke ned igen, så er I dækket. Skulle et flyselskab gå hen og gå konkurs, så booker vi jer selvfølgelig også kvitterfrit om til et andet, så I kan komme ud på drømmerejsen. Hvis Udenrigsministeriet de skulle fraråde rejser til USA 14 dage før jeres tur, så ombooker vi jer, eller I får alt det indbetalt tilbage. For os der er det vigtigste bare tryghed. Og ja, det er det jo altså også for jer, når I skal ud og rejse. Det er en mening, man skal nyde en rejse, og det kan I altså, når I bestiller her ved os. Og ja, så skal jeg da lige prale lidt. Vi er super stolte af, at I bliver ved med at kåre os til bedste ferierejsebureau. Det har I gjort siden 2012. Tusind tak for det. Nok om os, nok om corona. Vi skal ud og rejse nu. Vi skal til et stort land, der byder på virkelig mange oplevelser. Og ja, vi skal kun til det vestlige USA i dag, men vi har også kun cirka en time. Så vi kommer bestemt ikke til at se det hele. Husk, det I ser i dag, det er et forslag, en inspiration, og når det skal gøres til virkelighed, så gør vi det til præcis jeres rejse. Vi er alle sammen forskellige. Nogle vil have mange stops, andre vil have lange stops. Nogle er til motorhomes, andre til inns. Nogle vil kombinere med andre dele af USA. Og ja, de steder, dem ved jeg også en hel masse om, og har også rejst der, så det er bare at kontakte mig for meget mere inspiration. Og nu går vi i gang, så hvis I vil have rejsedrømmene store, så gør billedet stort lige nu. Hvis I savner mig en gang imellem, så tryk på escape, så er I tilbage og kan se mig.
For at gøre det stort, så trykker I foroven på det store billede, der er sådan et lille skærmikon. Her har I et kort over ruten, vi tager, og på den her tur, der lander vi i San Francisco, og så laver vi en rundtur tilbage hertil. Det er simpelthen for at få det hele med, at vi tager det som rundtur her. Jeg laver også mange rejser, hvor man starter et sted og rejser hjem fra et andet, og det har jeg selvfølgelig mange, mange tricks og idéer til. Jeg kan snakke mig totalt hæs, når jeg snakker om rejser, men der er tidsgrænse på, så det her det er højdepunkter. Der er meget mere. På min tur rundt her, der er vi i bil og bor på både hoteller, moteller, glamping og inns, men den kunne lige så godt være i autocamper. Der er masser af gode campingpladser i USA. Og den tur, jeg viser jer her, den vil jeg bruge sådan cirka 26 nætter på, hvis alt skal med. Og ja, det bedste for jer lige nu, det er, I behøver ikke at huske på noget af det. I kan bare ringe. Desuden så sender jeg jer optagelsen af foredraget om nogle dage. Så ja, læn jer tilbage og rejs med på min rejse. Og den første etape, vi skal på, her handler det virkelig om kysten og smukke strande og hyggelige små byer. Vi kører fra San Francisco og til San Diego, helt ude ved kysten på den smukke Highway 1. Og ja, som sagt, vi starter i San Francisco, og I kender jo nok alle sammen den her bro, Golden Gate. Og det er et af de mange kendetegn her i byen. Og I kan se togen, den ligger så flot omkring, og det sker tit, og det giver altså nogle virkelig flotte og dramatiske billeder. Der er flere grunde til, at vi starter her. Grund 1. Retningen på Highway 1. Det er bare rigtig, rigtig godt at køre fra nord til syd. Så kører man altså helt langs kanten og kan hurtigt svinge ind, når man vil stoppe og nyde udsigten. Og ja, det vil man altså virkelig tit. Jeg har også kørt den anden vej, og jeg havde overhovedet ikke en dårlig tur. Det her, det er bare lige en tand bedre. Grund nummer 2. Nul bil. Man har overhovedet ikke noget at bruge den til i San Francisco. Og ja, jeg kan lige så godt sige det, som det er. Det koster det bleje at parkere her. Så vent med den, til vi skal køre videre herfra. San Francisco er en by, der er rigtig let at komme rundt i. Og ja, vi kan da starte med at cykle over den her kendte bro. Og den er lang, og I tænker, uha, cykle i USA. Men der er cykelsti, og det er en rigtig flot tur. Og når man så har besejret broen, ja, så kommer man over på den anden side, og så kan man hygge her i Sausalito, som er en hyggelig lille forstad med gallerier og caféer. Rigtig godt sted at nyde en lille frokost, og så en lille bonus der. I behøver faktisk ikke at cykle tilbage. Man kan tage en lille færge og købe en cykelbillet, og så må den også komme med færgen. Den gade, vi ser her, den gider vi bare ikke cykle på. San Francisco, de er kendt for de stejle gader. Eller den her for den sags skyld. Det er USA's mest twistede gade, som bare snor sig nedad. Og den er heldigvis ensrettet. Til de stejle gader og til hyggen, så er det en god idé at hoppe på en sporvogn. Her kan I se, hvor sjovt jeg synes, det er. Og så kan man komme herud til Fisherman's Wharf. Og det er virkelig et hyggeligt område, også om aftenen herude. Lige ved Fisherman's Wharf, der ligger Pier 39, der er meget mere end bare de her kendte søløber, der ligger her og hygger. Der er shopping og dining og masser af events døgnet rundt i hele området her. Man kan vælge at bo rigtig tæt på her ved Fisherman's Wharf området. Det er sådan, at i San Francisco, så findes der desværre rigtig mange dårlige steder, man kan bo. Men dem kender vi heldigvis. Der er simpelthen områder, hvor jeg har hørt hoteller råde gæster til ikke at gå ud efter kl. 18. Men I er på ferie, så det er vigtigt, at det er ferie uden bekymringer. Det skal bare nydes, uden at tænke på sådan noget. Endnu et kendt varetegn for byen, det er Alcatraz. Og ja, det er jo det her kendte fængsel, der ligger ude på øen midt i bugten. Og det påstås, at det er umuligt at flygte herfra. Som jeg har hørt det på en historie derude, så er der officielt 0, der er flygtet herfra. Dog er der 3, der er meldt savnet herfra. Man kan tage herud enten med et minicruise omkring fængslet, eller man kan tage på en tur indenfor.
Begge dele det er super spændende, så det er helt op til jer og jeres interesser. Kommer man indenfor, så kan man få et kig ind i cellerne, og udefra så får man hele bugten med. Og ja, som sagt, begge ture er rigtig gode. Så vinker vi farvel til byen med et besøg i et af den sjove og lidt anderledes kvarter. Det her det er Haight Ashbury, og det er sådan 1960'ernes hippie-kvarter i San Francisco. Den har stadigvæk beholdt lidt af de vibrationer, og så er der rigtig, rigtig mange hyggelige caféer her også. Og ja, farvel til San Francisco, og nu skal vi ned ad den meget kendte Highway 1. Og jeg kommer til at vise jer her nogle af de her flotte og sjove ting, som den er kendt for. Den starter her fra Monterey, og den by, den besøger vi lige om et øjeblik. Jeg vil bare lige sige, det er meget vigtigt at have stop på ruten sydpå. Togen, den kan drille, og der skal også være tid til at opleve og bare nyde det hele. Så selvom den ikke er mere end 800 km lang på kortet, så er der masser af steder at opleve. Den er flot og sjov, og også lidt skør nogle steder. Byen Monterey, det er en gammel sardinfiskeby med et meget, meget hyggeligt havneområde. Og så er den hjem til virkelig gode hvalsafarier. Monterey-bugten her har en stor bestand af hvaler, så her er gode chancer for nogle rigtig smukke oplevelser. Jeg vil sige, at jeg griner altid lidt, når jeg ser det her billede, fordi prøv at se ham på båden, som vender helt forkert med ryggen til og helt afslappet. Jeg ved ikke, om han bare tænker, at jeg har set hvaler nok i mit liv. Det gider jeg ikke, det her. Hvis I vil på hvalsafari og faktisk kigge på hvalerne, jamen, så skal der afsættes 2 nætter her. Hvalsafari, det tager cirka en halv dag, og ja, så er der også tid til det næste her, som er en af mine yndlingskøreture. Det er lige vest for Monterey, der ligger Pebble Beach og 17 Mile Drive. Egentlig så er området mest kendt for en meget, meget kendt golfklub, men det er altså også bare den flotteste køretur i virkelig rå natur. Og ja, den er faktisk kun, surprise, surprise, 17 mil lang, så cirka 27 kilometer. Og der er masser af godt dyreliv på ruten. Vi så søløver og pelikaner i store mængder herude. I får lidt mere godt og blandet fra Highway 1 med mere flot natur. Her er en idyllisk strand med et markant vandfald. Det her det ligger i Julia Pfeiffer Burns State Park. Og det er også et rigtig godt sted, hvis man vil ud og vandre lidt på nogle rigtig flotte stier. Og husk at stoppe og holde pauser. Måske endda med en lille frokost med fantastisk udsigt. Hvem kunne ikke sidde lige her med den anden retning? Og ja, så skal de lokale jo besøges her på stranden tæt ved San Simeon. Der bor der elefantsæler. Og det hedder de på grund af deres næse, den næsten er sådan en snabelform. Og ja, I er ikke i tvivl, når I nærmer jer. De kan høres, og de kan lugtes. Og det her, det er deres område. Man må ikke gå ned på stranden, men man ser dem alligevel ret tæt på et rigtig godt stop. Og ja, I skal selvfølgelig også besøge nogle af de sjove byer. Her er Carmel, som er sådan en lille eventyrsby, hvor man let kan forestille sig Hans og Grete bo. Og en lille bonusinfo her, det er, at Clint Eastwood han har været borgmester her. Og så skal vi da en tur til Danmark. Eller i hvert fald Danmark, som amerikanerne åbenbart ser os. Her sælges der frikadeller og æbleskiver. Og ja, jeg plejer at sige, det er sådan lidt Danmark set i Disneyland-format. Her ved Arne, der serveres der 4.000 æbleskiver dagligt. Og ja, jeg synes, at det her det er rent the julekalender. Home of Arne's famous æbleskiver. Så bliver det ikke mere for dansket. I Solvang, der kan man let blive spurgt, om vi stadigvæk spiser æbleskiver til morgenmad. Det har jeg nu aldrig nogensinde gjort. Der er selvfølgelig også bygget et rundetårn i Solvang. Selvfølgelig er der det. Men vi er i USA, så selvfølgelig er der så også et pizzeria i bunden af det. Og ovenpå alle de æbleskiver, jamen, så skal vi da også have lidt vin. Og kalifornisk vin er jo kendt. Og det her, det er kun 2 stenkast fra Solvang. Så får I den første vingård og nogle rigtig smukke vinmarker. Rigtig mange af de steder, der serverer de frokost, som kan nydes med smagsprøver på vingårdens egen produktion, tappet lige fra markerne udenfor.
Og så kommer vi til byen Santa Barbara, og her der er det ren sydeuropæisk stil, der møder os. Det er sådan helt hvidskudret væge og lave huse. Rigtig hyggeligt område. Det ligger lige nord for LA, og nu er vi helt nede ved vandet, hvor vi før kørt meget højt op på klipperne. De rå skrænter, de er væk nu, og så er der bare lækker, lækker strand, der kalder på jer. Og også rigtig god mad her ser I hovedgaden, som hedder State Street i Santa Barbara. Der er gode restauranter og rig mulighed for at smage det lokale vin. Har man nogle overnatninger her, så er chaufføren nok også glad, så kan han også få lov til at smage på vinen. Og ja, når vi siger overnatninger, så vil jeg lige vise jer et helt specielt sted her. Jeg har ikke taget helt almindelige moteller og hoteller med i dag. Dem kender I jo, men samtidig så er det sjovt med et lidt anderledes sted. Det her, det er virkelig charme og ferie og en god båd. Og ja, vi har de her inds fordelt over USA, og det er sådan nogle rigtig hjertevarme steder, som man altid husker som en del af rejsen. Jeg kan godt selv lide at tage et par stykker af de her steder med på en tur, især til områder, hvor jeg har tid til bare at nyde det, og andre steder, hvor jeg så nærmest alligevel ikke er på hotellet alligevel, fordi jeg er ude og opleve helt vildt meget, jamen så bor jeg måske på mere almindelige moteller eller hoteller. Og ja, var det ikke skønt at nyde roen på det her stille inde? For ja, nu er vi i Los Angeles eller LA, og det er ikke just en lille by. Kan I huske, vi snakkede om, at bil var unødvendig i San Francisco? Det er den ikke her. Byen den er lige nu på størrelse med Sjælland. Man kan vælge bosted efter, hvad man gerne vil. Det kan være billigt at bo ved Disney. Men hvis ikke det er Disney, der lokker, så er der ikke meget grund til at bo her. Det tager tid at køre ind, selvom de har sådan cirka 6 spor i hver retning. Jamen, så er der som regel kø. Alle kører i bil her. Man kan også bo meget centralt ved Universal og Hollywood, eller man kan nyde strandene og strandlivet ved Santa Monica og Venice Beach. Men det kommer vi nærmere ind på. Vi starter lige med et godt udsyn over det hele her ved Griffith Observatory. Og ja, heroppefra, der kan man virkelig se, hvor stor byen er. Og det er godt at tage herop både om dagen og aften til nogle flotte udsyn. Og turen herop er lettest i bil. Hollywood-skiltet skal selvfølgelig ses, og om det er oppe i bakkerne i Hollywood Hills eller nede fra Hollywood Boulevard eller begge dele, det er helt op til jer. Hollywood er et godt sted at bo. Det er et af de steder, man faktisk kan lade bilen stå for at komme ud og spise om aftenen. Og I kender alle sammen Hollywood Walk of Fame, den der med alle stjernerne. Her kan man godt bruge lidt tid, hvis man lige skal finde sin favoritstjerne, fordi der er faktisk over 2500 stjerner her. Og når man nu har fundet de kendte stjerner, så skal deres huse der også besøges. Eller ja, så tæt på, som man nu kommer. De inviterer nok ikke lige frem ind på kaffe, men første gang jeg kørte her, der var det i vores egen bil, og vi havde købt et kort af en hjemløs. Han havde helt selv tegnet det, og det var en sjov tanke, men det var ikke, fordi vi fik så sindssygt meget ud af det. Så der vil jeg altså anbefale, at man tager sådan en lille bustur rundt, og så får man lidt sjov historie med, og de ved lige præcis, hvem der bor bag ved hegnet. Og ja, så får man faktisk opleve rigtig meget på et par timer. Det her hus, det er Osborne-huset. Der venter også en heldags oplevelse her nær Hollywood. Og hvis I skal have jeres indre barn fundet frem, så skal man en tur i Universal Studios. Her er der både filmkulisser og rutsjebaner, som venter på jer. Her der er vi på den stille og rolige køretur igennem Wisteria Lane fra Desperate Housewives. Og her så bliver det lige lidt mere skræmmende, når Walking Dead-zombierne de prøver at komme ud. Universal de har virkelig noget for alle aldre. Hvis I gerne vil se den kendte sofa på Central Perk, hils på Snor Snup eller Harry Potter, jamen så kan I også besøge Warner Brothers. Her er det rent besøg i studierne med guided rundtur og nogle få steder, hvor man også får lov til at gå lidt rundt på egen hånd. Og et besøg her, det tager cirka 3 timer. Og hvis I har de helt små med, eller jeres indre legebarn, så er det måske Disney, der kalder.
Disney World, det ligger i Anaheim, og hvis man gerne vil i Disney rigtig mange dage, jamen, så kan det måske være en fordel at bo i det område. Og skal der virkelig, virkelig gang i adrenalinen, så er Six Flags lige sagen. Her finder I nogle af verdens vildeste rutsjebaner. De siger selv, de har den højeste, hurtigste og længste rutsjebane i verden. Og i den der ligger man ned og nærmest flyver igennem det hele. Jeg vil lige sige, at hvis I ringer og spørger, så har jeg ikke prøvet den. Jeg ved ikke, om det er godt. Og ja, oven på alt det her, så må vi heller lige tage en tur til stranden. Og dem er der mange af her. Og et af de kendte strandsteder, det er Santa Monica, som er kendt for rigtig hyggelig strand og stille og rolig, og så den her mole med det her lille tivoli på. Et andet af de kendte strandsteder, det er Venice Beach, og de ligger ikke ret langt fra hinanden, men de er vidt forskellige. Og her er der virkelig liv. Der er 3 kilometer strandsti, hvor du skal passe lidt på, fordi folk de kommer i fuld fart på rulleskøjter, skateboards eller i nogle festlige outfits. Og ja, I kan jo selv hoppe i rulleskøjteren, men man kan også bare kigge på. Jeg kan sidde her på promenaden en hel dag og så bare kigge på sjove mennesker. Det er sådan et lidt skørt sted, og I ser helt sikkert mindst én dommedagsmand med et verden gå under skilt omkring halsen. På strandpromenaden, der finder I også det, der hedder Muscle Beach, hvor folk, der gerne vil ses, de tager det strammeste og mindste outfit på, og bare seriøst træner her, samtidig med, at de viser alle musklerne frem. Det er absolut et sjovt stop, og så kan man jo så lige spørge sig selv, hvordan ham helt til venstre, han passer ind her. Men ja, der er også en grund til, at det hedder Venice. Der er faktisk lidt hyggelige kanaler her, og man kan gå nogle gode, afslappede ture ved de kanaler. Så har vi vinket farvel til LA, og så er det tid til endnu en storby. Men en helt anden type storby. Det er et helt andet vibe, man finder her. Det er en by, der er opvokset ved vandet, og her er det hele meget mere afslappet. Der er virkelig fantastiske strande og et sted, hvor det er godt at mærke, at man er på ferie. Her er flot gåtur langs havnepromenaden. Der er græsplæner til at slappe helt af og ja, nyde den flotte havudsigt og mange hyggelige restauranter i hele området her. San Diego, det er en af de store flådebyer i USA. Så her der kan man komme op på et transportskib, som er lavet til et museum. Det hedder USS Midway, og der står mange militærfly heroppe, og man får virkelig lov til at føle sig helt lille på dækket af så stor en båd og omgivet af fly. Og ja, så er San Diego kendt for en kæmpestor og imponerende zoologisk have med alt fra pandaer til svævebaner. Haven er meget interaktiv, så man kan få lov til at komme ret tæt på dyrene flere steder. Og så siger vi farvel til San Diego med et besøg i mit absolutte yndlingskvarter her. Det er sådan et lille hjørne af Mexico. Jeg er selv helt vild med mexicansk mad og stemningen, og det får man altså her, fordi vi er faktisk helt nede ved grænsen til Mexico. Så dem, der arbejder her, det er tilflyttere fra Mexico. Og ja, hvem bliver ikke fristet af sådan et billede der, og lidt sultne måske også, fordi her bare farver og lækre sager. Så er det blevet tid til at vinke farvel til kysten og drage ind i landet, hvor ørken og kaktusser og spøgelsesbyer og ja, mange sjove stops, de venter på os. Og det her kort, det kommer til at føre os fra San Diego og så til Grand Canyon. Der er så meget, der skal opleves, så den skal ikke køres på en dag. Og ja, nu hvor vi snakker kørsel, nu har jeg flere gange nævnt både autocamper og bil. Jeg har selv prøvet begge dele, og der findes jo også motorcyklen til dem, der gerne vil have vind i håret. Så når jeg snakker kørsel, så er der altså flere muligheder, og der skal I selvfølgelig vælge den, der passer allerbedst til jer. Der er ikke Freedom Camping i USA. Man skal ind på en campingplads og overnat. Men de har rigtig mange gode, og de er selv vilde med camping, så man møder også mange lokale på den her måde. Om det er camping eller hotel, så vil jeg altså anbefale, at I har booket alt hjemmefra, hvis I har
begrænset tid, så skal der ikke bruges tid på at finde overnatninger på ferien. Det har jeg selv prøvet at spille feriedag på. Godt. Vi starter ørkenturen med kaktusser, og ja, her kan vi virkelig føle, at vi er kommet væk fra kysten. Her der er vi ved Joshua Tree Nationalpark. Man kører ved den, og så tager man lidt små stops og nogle smukke, smukke billeder. Det er træer, der sjovt nok hedder Joshua Trees, og det er sådan en slags kaktustræ. Og jeg følte da i hvert fald helt, at jeg var med i en western i det her område. Og ja, når vi snakker western, så skal en gammel mineby der også besøges, og her er vi i Oatman, hvor der går æsler rundt i gaderne, og også samtidig ind i butikkerne. Man holder sådan helt praktisk lidt uden for byen, og så går man faktisk ind her. Og så skal der selvfølgelig køres tur på Route 66. Men egentlig, så er det jo ikke en selvfølge, fordi hvis I bare spørger GPS'en, så er det ikke den her vej, den vælger for jer. Men den skal bare med. Det er jo nærmest det essentielle i et USA roadtrip. Her der er jeg stoppet ved Hackman General Store, en gammel, men meget, meget livlig benzinstation med masser af sjove oplevelser her. Og selvfølgelig også en ægte amerikansk diner. Det skal prøves. Det hænger bare sammen med et roadtrip. Og I kan helt sikkert bestille store tallerkener med pandekager i mange lag og blive kaldt honey af servitrisen. Det er en sjov oplevelse. Og efter at maven er fyldt rigtig godt op, så er vi nu ankommet til et af de mest kendte steder i det vestlige USA, nemlig Grand Canyon. Og ja, I får lidt billeder her, men I vil også helt klart opleve, når I står der, at billeder de kan bare ikke beskrive det her sted. Der er virkelig, virkelig mange flotte gåture. Og ja, så må jeg nok indrømme, at det her det er en af de smukkeste solnedgange, jeg har set. Det er betagende, og man kunne blive ved dag efter dag at se solnedgang her. Og ja, når vi nu snakker solnedgang, så kan man bo helt inde ved kanten. Det er ret simple bebyggelser, og her er vi i en lodge. Her er fordelen bare helt åbenlyst. Man er med Grand Canyon lige uden for døren. Solnedgang og solopgang er dejligt let, og der er nogle rigtig gode vandrestier meget, meget tæt på ens lille hjem. Man kan også bo lidt uden for parken og så køre ind, og hvis man nu går efter at få en pool at hoppe i ørkenvarmen, jamen så kan det være en fordel. En af mine yndlingsture herude, det er med helikopter indover. Så får man virkelig følelsen og forståelsen af, hvor stort det hele er herude. Og man får da også lidt griller i maven. Vi fortsætter inde i det røde jord og de flotte klipper. Den næste etape, den hedder fra Grand Canyon til Las Vegas, og der skal vi via Monument Valley og Page og så Zion og Bryce Nationalparker. Så det er masser af natur, der venter på os lige nu. Monument Valley er bare taget direkte fra enhver cowboyfilm, I nogensinde har set. Så jeg finder Stetsonhatten frem og nyd det lidt barske landskab her. Og jeg kender ikke nogen, der har været her og ikke taget nærmest det samme billede som det her. Det er John Wayne stemning, og jeg har flere af mine venner, der har et billede som det hængende derhjemme. Og de siger altid, at det bare sætter gang i rejsedrømmene, bare at kigge på det, så er de klar til at tage til USA igen. Og nu vi snakker om drømmesteder. Ved byen Page, der findes der to meget, meget smukke stops. Her der er vi ved Horseshoe Bend, hvor Coloradofloden den kommer ind og slår sådan en flot halvcirkel. Og det her sted det ses opfra, og det er ret let at besøge. Og så nærmest på den anden side af vejen, så finder vi Antelope Canyon. Her der får man den bedste oplevelse midt på dagen, hvor solen den bare står højt over. Det her det ligger på indianerreservatsområdet. Derfor så er det ikke med i et nationalparkpas. Man skal have booket en tur, og helt klart have booket en tur i god tid. Det bedste det er, at vi gør det samtidig med, at vi booker rejsen, for simpelthen at få det sikret. Det er små ture med guide. Første gang jeg var her, der var der nærmest ingen mennesker, men nu er det virkelig blevet kendt. Og ja, prøv at kigge på et billede som det her. Der er bare så smukt herude.
Der er flere forskellige canyons herude, både oppe og nede. Nogle med trapper og stiger, nogle helt lige ud. Og for nylig så er der åbnet endnu en for offentligheden. Den hedder Canyon X. Og den åbnede simpelthen, fordi der var så meget pres på de andre. Men hvad for en, der er helt rigtig til jer, det snakker vi om, når vi snakker om netop jeres tur, og jeg lige har lært jer lidt at kende. Så stopper vi ved en ny nationalpark. En tur til Bryce Canyon, som både er smuk set opfra og nede i kløfterne. Hvis man går ned her, så føler man sig meget, meget lille blandt de her høje klipper. Den ændrer sig rigtig meget efter lyset, og farverne de varierer så meget. Og ja, også her er der bare virkelig flotte solnedgang. Og ja, nærmest ved siden af, så ligger Zion Nationalpark. Den er meget, meget anderledes end Bryce. Her er det ned i dybet og langt ind blandt klipperne. Og går man langt nok ind, jamen, så bliver kløften bare tættere og tættere. Og ja, når man kommer helt ind, så er man faktisk bare helt omfavnet af den. Og til sidst så går man altså i vand og får våde fødder og virkelig føler, at man er på eventyr herinde. Jeg plejer at anbefale, at man kun bor et sted til begge parker, fordi så har man lidt en base, man skal ikke pakke ud og ind hele tiden, men man kan sagtens bruge 2-3 nætter her. Her er der virkelig, virkelig mulighed for at bo et specielt sted, som I kan se her på billedet. Det her, det er Zion Mountain Range. Det er faktisk en fungerende og arbejdende ranch med bøfler på marken. Og hytterne, de er virkelig charmerende, og så kan man sidde på sin terrasse og kigge ud på bøfler, der går lige udenfor. Eller man kan også bo i telt. Den her mulighed, den har vi flere steder i USA, og ja, jeg kalder det bo i telt, men det er nu noget mere luksus end det. I skal ikke selv til at slå teltet op. Det her, det er det, der bliver kaldt glamping, med rigtig seng og toilet, og nogle af dem, ja, de har endda kig op til nattehimlen, så man kan ligge i sengen og kigge på stjerner, og der er helt mørkt udenfor. Og prøv at se en udsigt. Og nu til noget helt, helt andet. Vi skal til en by med liv i. Mange tror, at man skal spille på casino for at besøge Las Vegas, men langt de fleste, der kommer der, jamen, de kigger bare lidt på casinoerne, og så oplever de den her skøre by. Og her er nok at lave, også selvom man overhovedet ikke har en gambler gemt i maven. Man kan bare ikke kede sig i Vegas, jeg lover. Bare det, at gå tur her om aftenen, kig på alle de sjove mennesker på gaderne. Se på springvand og høre musik og lys, lys, lys over det hele. Og måske vil I også ind og se et af de mange, mange shows, som byen har at byde på. Hele verden, den er nærmest at finde i Las Vegas. Alle hotellerne på The Strip er kæmpestore. Og ja, de har hver deres tema. Og nogle af dem, de skal selvfølgelig besøges, og det skal der afsættes tid til. Men hvor ofte sejler I også lige i gondol på et hotel? Her der er vi på The Venetian, og himlen er malet, men restauranter og butikker de er ægte, og der er masser af dem langs alle kanalerne her. En tur til det gamle Las Vegas, det er bestemt også et besøg værd. Der er der sådan en rigtig 60- og 70'ers stemning. Shows i loftet på den her overdækkede gågade, og Chippendale-mænd på gaden. Og ja, her er bare ting at opleve. Og det kunne jo også godt være, at man lige har taget sit shopping-gen med sig til USA. Og i Las Vegas der er der to kæmpe outlet-byer i hver ende af The Strip. Og ja, man skal altså afsætte tid, hvis man skal ud og shoppe her. Der er ikke lige kun to butikker i dem her. Man kan bruge lang tid, og der er tit nogle rigtig gode køb at lave der. Og ja, så synes jeg også, som I kan se på billedet her, at det var vildt sjovt at se speedbryllupper. Ved det her fra billedet, der stod de ikke engang ud af bilen. Det er simpelthen et drive-through bryllup. Og så må man gerne sige, only in America, only in Las Vegas. Så ja, måske man lige skal overveje faktisk at have en ekstra nat her, fordi det kan godt være, at det hele det er lidt fake, men det er på en sjov måde, som bare kun kan opleves her. Og
I er på ferie. I har lige kørt rundt i ørkenen i mange dage. Så kunne det godt være, at man lige trænger til bare at slappe af og hoppe i vandet. Her er der kæmpe store poolområder, og hotellerne de er faktisk ofte til rigtig gode priser. Det er kun, hvis der lige er noget konference i byen, at det så stikker af. Hvis I har børn med, så kan I også overveje at bo på et af de hoteller, som er bygget som eventyrslot eller forlystelsespark med rutsjebaner, som kører igennem hele hotelområdet. Og ja, det er altså ikke kun for børn, jeg har også selv gjort det. Og ja, nu har vi slappet lidt af, og nu er vi klar til den sidste etape. Vi tager fra Las Vegas og tilbage til San Francisco. Undervejs der stopper vi blandt andet på det varmeste sted i USA, og derefter så tager vi til en meget, meget frodig nationalpark, og til slut så tager vi da en tår vin, før vi skal hjem. Så vi kører fra et varmt område og til et endnu varmere område i det her Great Basin område. Her er vi på vej ned til ca. 47 graders varme i juli. Området hedder Death Valley. Og ja, det her billede det er bare lige taget på en helt almindelig dag i Death Valley. Hvis I vil prøve at bo herinde, så tænker jeg, at vi finder et hotel med pool til jer. Det drænger man til. Og her, der ser I en sø i varmen. Vi er ved Bad Water Basin, som er en sø, der ligger 86 meter under havets overflade. Og nu tænker I, sagde hun lige sø. Her er jo ikke noget vand at se. Det er simpelthen saltindholdet, som er så højt, at vandet ikke kan ses. Det er ikke sne det her, det er salt. Der ligger et kæmpe lag salt ovenpå, og det er virkelig specielle landskaber herude. Det er steder, man ikke lige finder andre steder i verden, og for mig så tænker jeg altid på det som sådan en månevandring. Og fra det golde og ufrugtbare landskab, jamen så til nogle høje, frodige træer. Her der er vi i Sequoia Nationalpark. Og her kan man virkelig føle sig lille. De har faktisk det største træ i verden, eller det siger de i hvert fald. Og ja, vi er i USA, så det har selvfølgelig fået sig et navn af militærrang. Det hedder General Sherman. Vi drager lidt længere nordpå. Og det her, det er den mest populære nationalpark i USA. Der kommer 4-5 millioner besøgende hver år. Og så tænker man, uha, så kan man vel ikke se andet end mennesker. Men parken, den er enorm. Her er bjerge og vandfald og frodige dale, sequoia-træer, og her er helt fantastisk. Det er faktisk muligt at lege cykler her, så kan man komme lidt længere rundt, men ellers så er det bare på med vandrestøvlerne og ud på eventyr. Eller man kan jo også hoppe med på en rafting-tur. Der er rigtig mange forskellige levels her, og masser af adrenalin og fart på, og lidt anderledes måde at se det hele på. Her er rigtig rigt dyreliv. Parken den ligger højt, så der er meget frodigt. Og vi er faktisk i bjørneområdet nu, så sådan en, den kan I altså også møde her i området. Og så er der vandfald en masse. Her der er vi ved Vernon Falls. Det er nok det mest populære, og gåturen herop, den er virkelig flot. Og det var simpelthen dejligt, at når man gik op ad her, så solen bare bager på en, og det hele, så kunne du faktisk mærke vandstøvet fra vandfaldet her. Man skal absolut have overnatninger herude. Minimum to, så har man en hel dag til at opleve det. Og der er mange forskellige overnatningsformer, alt fra teltlejre til nogle skønne lodges herude. Og efter alt det her natur, så trænger vi da til et glas vin. Og der er faktisk nogle verdenskendte vinområder her på vej tilbage til San Francisco. For eksempel Napa og Sonoma. I får lov til at slutte turen med drømmen om at sidde her på terrassen på det her inde med et glas vin i hånden og bare omgivet af vinmarker og ro. Og bare tænke, uha, det var en dejlig ferie. Tænk tilbage på alt det, I har oplevet. Her der har vi ruten, som vi har været på sammen, og vi har altså kørt langt over 3.500 km.
Heldigvis så har vi taget os rigtig god tid. Vi har oplevet en masse forskellige. I skal huske, der må ikke være stress på. Der skal være plads til at nyde hver eneste oplevelse. Det her, det er jeres ferie, vi snakker om. I er taget på eventyr i USA's helt forunderlige landskaber. Og sådan et eventyr, det skal man altså kunne huske altid. Og ja, I må være rigtig godt fyldt op i hovedet nu. Vi har oplevet meget forskelligt. Vi har været på klippekanter og vilde floder, vi har store byer og ved nogle flotte vandfald. Vi har set strande og mange vandrestier, masser af ørkenomgivelser og kaktusser. Vi har været på besøg ved de kendte og i filmstudier, og vi har sovet på inns og i telte og på hoteller og i skønne motorhomes. Og ja, så har vi også haft adrenalinet i gang, både i mødet med nogle vilde dyr og i højderne, i helikopterne og i rafting på floder. Husk nu, det her, det var inspiration. Vi planlægger jeres rejse præcis som I kan lide det. Det sidste, jeg vil sige her, det er bare lige at minde jer på. Pakkerejse er guld. Vi passer godt på jer. Og jeg sender en mail i morgen med mine kontaktinformationer. Og om nogle dage, så sender jeg altså også optagelsen af alt det her. Og så glæder jeg mig jo helt vildt til at høre, hvad det er, der gør jeres rejse dejlig, og så hjælpe jer med at sætte den sammen til en rigtig drømmerejse. Og så er det jeg. Har I spørgsmål til mig? I må spørge nu. I må ringe til mig. Mit nummer, det står her på skærmen. Bare husk på, det I har fået her, det er kun en lille lækker smagsprøve. USA kan bestemt meget mere. Og husk kodeord for minus bekymringer, pakkerejse. Jeg kigger, om I har nogle spørgsmål. Slet ingen endnu, men jeg kan se, at der er nogen, der skriver. Så tager jeg lige en tår, der ikke. Der er nogen her, der spørger, hvad man gør, hvis man møder en bjørn. Der er det jo lidt for forskelligt, hvad folk de faktisk kan lide. Jeg synes, det er vildt spændende at se bjørn, men jeg vil heller ikke stå sådan lige ved siden af den og kigge den op i snuden. Man kan tage bjørnespray med sig rundt, og det køber man altså lokalt derovre. Så hvis at man så skulle være i en farlig situation, så bruge det. Hvis man ikke har lyst til at møde en bjørn, så kan man gøre det, at man binder små klokker på sine rygsækker og sko og bukser og så videre, fordi så kommer de højst sandsynligt ikke i nærheden af jer. Og ja, bjørn, de er heller ikke særlig vilde med mange mennesker, så er det et område, hvor der er mange mennesker, så er det usandsynligt, at I ser det lige der, i hvert fald mest fra bilen så. Men de er i området, og de kan ses. Hvis Udenrigsministeriet fraråder rejsen, nu skriver du 20 dage før, det er 14 dage før vi pakker rejselån her. Men så sker der det, at vi kontakter jer senest der og snakker det hele igennem, og I må altid ringe til os også. Men kan man ikke komme afsted, og man har købt en pakkerejse, og det er på grund af de her ting, jamen så kan man få sine penge tilbage, hvis man vil det. Vi kan også ombooke det til et tidspunkt, hvor man kan rejse. Man kan få det som tilgodebevis. Det er op til jer. Og tak for alle de søde kommentarer, der kommer her også. Så er der en, der spørger om med at booke camping hjemmefra, og hvad gør man, hvis ikke man har booket noget som helst? Jamen, så bor man lidt væk fra det hele, fordi man skal jo nok finde noget. Men det kan jo være, at man faktisk får lidt langt ind til nationalparker osv. De har også de her stateparks, som ikke er nær så populære. Der er der ikke ret meget at komme efter, men så koster de heller ikke ret meget. Dem må man også holde på. Man skal selvfølgelig så ind på en plads en af dagene, og så skal man selvfølgelig have sin egen strøm og toilet osv. for at bruge det. Men det kommer meget an på tidspunktet. Og altså, man får jo også en frihed ved autocamperen ved, at man kan stoppe, hvor man vil, og sidde der og sætte sig udenfor med en kop kaffe og så videre. Men ja, freedom camping, som vi har herhjemme, det har de altså ikke. Man skal ind på pladser.
lidt om kørsel i USA. Om der er noget, man skal være særlig opmærksom på. Faktisk så synes jeg, at USA er rimelig let at køre i. Selvfølgelig kan det lige i byerne virke lidt skræmmende med alle de her baner, men amerikaner er fantastisk til at give plads, så hvis man blinker, fordi man vil skifte bane, så plejer de at give plads. Der plejer ikke at være noget. Så er der den her lidt sjove regel med, at man må dreje til højre for rødt, hvis at der ikke kommer nogen biler. Men ellers så er der ikke så meget at tænke over. Man kan tage et internationalt kørekort med, alt efter hvad stater, om det er et krav. Men samtidig så letter det lidt det hele at have et internationalt kørekort med. Hvis man skulle blive stoppet, så skal man ikke bruge tid på det. Og Delgren, du spørger, hvor mange dage er afsted på den her tur. Altså den her med det hele, der vil jeg sige minimum 26 nætter til. Det er bestemt ikke alle, der tager det hele med her, og som jeg også nævnte i starten, så er der jo ingen, der siger, at man skal både starte og slut i San Francisco. Der er andre muligheder. Jeg laver rigtig mange rejser til USA på omkring en 3 uger, hvor man får helt vildt mange af de her oplevelser med. Så kan det godt være, at der lige er en park, man skal springe over for at få en anden rute. For eksempel er det tit sådan en som Sequoia, som så ikke kommer med lige den rute, men så kan man køre nord fra San Francisco, og der er der altså også en park, som har nogle kæmpe, kæmpe store træer. Det kan godt være, at de ikke har det allerhøjeste, som hedder General Sherman der, men det kan også være, at man ikke helt kan se forskel på, hvor højt det er, og den er rigtig flot også. Priser på overnatninger, det er meget, meget svært at sige noget om, fordi at først og fremmest har vi haft corona, der har været lukket ned i et stykke tid. Vi er begyndt at se, at der er kommet en stigning. Amerikanerne fandt ud af, at de faktisk kunne holde rigtig, rigtig godt gang i deres turisme, ved at amerikanerne de blev i USA, og så rejste rigtig, rigtig meget derovre. Ja, det svinger meget. Det kommer også an på, skal man bo helt nede ved stranden, eller vil man bo lidt væk? Gør man som mig, og så siger, jamen, en gang imellem, så tager jeg bare et motel. Det skal være rent og pænt, og jeg vil have mit eget toilet, men ellers så kræver jeg måske ikke så meget på steder, hvor jeg virkelig er ude og opleve en masse. Men så vil jeg også gerne have nogle af de her specielle steder, hvor at selve stedet det bliver en del af oplevelsen, og de koster lidt mere. Så vi er meget, meget forskellige med det der. Så alt sådan noget med priser, der er det bare lettest at snakke med mig. Så kan jeg også høre, hvad tidspunkt skal I rejse på, og alt det her, hvad kan I lide? Så det bedste er, at jeg lige lærer jer en lille smule at kende, fordi så kan vi snakke meget mere om priser. Og Klaas, du skriver, at I planlægger at holde ferie lidt nordligere end her. Der rejste jeg nærmest lige før det hele lukkede ned. Der tog jeg faktisk turen fra San Francisco og op efter. Så hvis I skal have nogle tips om det, så ringer du også bare til mig. Og så er der det her med de farlige områder i San Francisco, og nemt at finde ud af, hvilke områder man ikke bør færdes i. Ja, det er faktisk ret nemt, og især fordi, at jeg fortæller jer om det, og jeg kunne aldrig finde på at placere jer et sted, hvor at der ikke er sikkert at gå ud om aftenen. I skal på ferie, I skal nyde det. Men ja, man kan faktisk også bruge lidt som en rettesnor, hvis at, det hele virker lidt for godt til at være sandt. San Francisco er ikke den billigste by at bo i, så hvis man ser et 4-stjernet hotel, som nærmest ikke koster noget, så kan det godt være, at man lige skal tænke over, om området det ligger i, at det er grunden til det. Og et spørgsmål om vaccination. Kan man rejse, hvis man har børn, der endnu ikke er vaccineret? Som det, de har sendt ud indtil videre, det er faktisk nærmest lettere end mange andre steder i verden. De er rigtig, rigtig gode med deres indrejseregler lige nu. Som voksne mennesker, så skal vi være færdigvaccineret, og vi skal være testet. Men har man så børn med, som er sammen med vaccinerede forældre, så skal de blot være testet. Og det er faktisk bare under 18 år, som det ser ud i dag. Og jeg tør ikke at sige mere end det, fordi coronaregler ændrer sig rigtig tit. Men det er det, de har sendt ud, og det er både fra staten og fra Det Hvide Hus og det hele. Så det lyder rigtig, rigtig dejligt. Og det gør, at mange, som har gået og ventet på, om deres bookede ferie, den kan blive til noget, at den faktisk gør det. Og vi har mange, der skal afsted allerede her i november.
Der er faktisk i Monterey hvalsæson nærmest hele året. Monterey bugten, der bor rigtig mange hvaler i det område der. Men højsommeren er der, hvor vi hører, at nærmest alle ser hvaler på de ture der. Og jeg siger nærmest, fordi det er naturen, og jeg har selv været på hvalsafari. Ikke lige der så jeg hvaler, da jeg var der, men jeg har været på hvalsafari rundt omkring i verden, hvor at folk har sagt til os, at du er nærmest 100% sikker på at se hvaler, og er kommet tilbage og har set en delfin. Så ingen garantier, men sådan er naturen jo. Og ja, et adgangskort til alle nationalparker samlet. Ja, det køber man simpelthen i den første nationalpark, man kører ind i, og det er for bilen, man betaler for det. Og vi var et sted, hvor at, det var indianerreservat, så der er nogle steder, for eksempel, hvor de er undtaget, og det ikke er med. Men ellers så er det letteste simpelthen at købe sit nationalparkpas første sted, man kører ind. Stig, det gør ikke noget, du ikke fik set starten, fordi at jeg optager det hele her, og jeg vil sige inden 4-5 dage eller sådan noget, så sender jeg helt automatisk ud til alle, der har været tilmeldt her, så får I simpelthen hele foredraget her, og så må du se det lige så mange gange du vil. Hvilken årstid er bedst for den tur, jeg har beskrevet? Jamen det er sommeren helt sikkert, i hvert fald fra maj. Slut april, maj og så fremad. Og det er jo fordi, at det er meget forskellige områder, vi skal til. I ørkenen kan der jo blive rimelig koldt om natten, men ellers er der ret varmt det meste af året. Men vi skal jo også lidt op i højderne ved Yosemite og så videre. Og der kan jo være veje, der er lukket, fordi at man kommer højt op. Og der er blandt andet en vej, som går ind i Yosemite. Den har kun åbent sådan cirka 2 måneder om året. Og det er i højsæson. Dig, der skriver, og I skal være derovre i 6 måneder, og om det kan gå ind under begrebet pakkerejse, så er det lidt, at du ringer til mig, og så snakker vi det hele igennem, så kan jeg høre, hvad det drejer sig om. Det sidste, jeg har hørt, det Karina Morten med, om man skal vaccineres for at rejse hjem fra USA. Det kommer selvfølgelig an på, om flyselskabet skulle kræve noget som helst, men ellers så har vi ikke hørt noget om det, når man er færdigvaccineret. Og så er der nogen, der skulle have 3 store teenagebørn med, om det så er 2 værelser eller family room. Altså det er lidt forskelligt alt efter, hvor man er, hvad der er at vælge imellem, men amerikanere er rigtig, rigtig gode til at have nogle store, dejlige værelser. Så hvis et par børn de kan dele en seng, jamen, så er de værelsestyper, som hedder queen queen. Der er der 2 senge, og de kalder dem godt nok kun queen size senge, men altså de der i hvert fald lige så store som vores dobbeltseng. Så der er lidt mulighed der. Så kan man jo så få en opredning oveni. Det kan lade sig gøre nogle steder. Andre steder er der de her familieværelser. Og andre steder måske bedst at få delt op på 2 værelser. Og det kan også være, at man trænger lidt til, hvis man skal rejse sammen i lang tid. Og så varierer det lidt. Og Dan, du spørger, hvor god tid en rejse den skal bestilles. Og så skriver du selv 1 år før. Og ja, altså det er sådan, at ting kan jo blive udsolgt. Så i rejsebranchen, så er det også sådan, at ting de stiger. Og en gang i gamle dage, så var der noget med, at hvis man ventede, så kunne det være, at det blev billigere. Men det er altså ikke noget, vi ser ret tit nu. Generelt så er det sådan, at for eksempel på et fly, jamen så kan det samme sæde have ja, 20 forskellige priser, og så sælger man bare fra nedefra og op efter. Så des hurtigere man er, des mere ledighed og bedre priser og penge til flere lommepenge osv. Og fra 11 måneder før man skal hjem, er flybilletter udgivet, så der kan man begynde. Vi har godt gang i rejsebookningen til sommeren næste år. Så folk skulle gerne lige høre først, at der var håb om, at det blev åbnet, men så stormede det også ind her. Så vi har virkelig gang i bookingerne nu.
Annemette, det kommer lidt an på, hvad shows det er og sådan noget. De fleste shows er ikke igennem os, men vi har masser og masser af ture, og ja, alle mulige andre oplevelser også. Så er der en, der spørger, om det er et dumt tidspunkt at rejse i sommeren i Kalifornien, fordi der har været meget varmt. Der er vi jo også meget forskellige. Jeg synes, at det er skønt, når der er meget, meget varmt, og helt ude ved Highway 1, der får man jo masser af luft og mærker Stillehavet og så videre. Så der føles det ikke så galt. Kommer man længere ind i ørken, jamen så synes jeg også, det kan være en stor del af oplevelsen, at man faktisk er i ørken og der er varmt. Så det er noget, man skal sådan mærke på sig selv. Vi har også rigtig mange, som siger, jamen vi vil hellere afsted i maj og se foråret og ikke have den her kæmpe varme. Og for eksempel, hvis Death Valley står højt på ønskesedlen, jamen, så er der jo virkelig, virkelig varmt derinde. Men det betyder jo ikke, at resten af USA ikke er til at holde ud, og så kan man jo enten springe den over, eller man kan tage den på et andet tidspunkt. Og Thomas, du spørger, om jeg har viden om strækningen mellem San Francisco og Seattle. Det har jeg helt bestemt. Det var lige før corona, der kørte jeg den tur og havde en helt fantastisk tur. Vi kørte den i autocamper, og man var også inde og besøge flere af de her inns og vingårde, og ja, virkelig prøvede alt muligt forskelligt. Så det er bare at ringe til mig. Og så er der en, der spørger, om de kan bestille oplevelser igennem os. Det kan man, sagtens. Vi har mange forskellige af dem. Det er også bare at tage fat i mig, så kigger vi på det. Og ja, spørger, om det er billigere at bestille selv. Det er meget, meget forskelligt. Nogle ting får vi billigere, fordi vi handler rigtig meget ved vores leverandører og så videre. Og andre ting, jamen, så kører de måske noget kampagner, så får I det billigere. Og ja, vi har raftingtur i Yosemite. Victoria, som jeg sagde før, så det her med priser, så ringer du til mig og snakker med mig, og så finder vi ud af det. Fordi selvom du skriver den billigste version, så er der meget stor forskel på, hvad den billigste version er også. Fordi det er også, hvor tæt vil man på det hele, og vil man have sit eget badeværelse og alt det her, ikke? Så ja, det er bare at tage fat i mig, så snakker vi det igen. Det var så lidt da i hvert fald. Ditte, jeg vil næsten spørge dig om det samme, så du spørger mig, om jeg vil anbefale hotel eller autocamper, når man rejser med tre børn. Der kender du nok bedst dine børn og din familie, og hvordan I har det bedst med det hele. Der er jo helt klart noget med, at er man på en campingplads, og børnene kan lege med alle de andre, jamen det er jo helt fantastisk, men vi er alle sammen så forskellige. Så jeg laver begge dele i stor grad. Der er ikke en af dem, jeg vil sige, er meget bedre end den anden. Godt, det ser ud til, at I har fået tastet en hel masse spørgsmål til mig. Jeg er her jo, I har mit telefonnummer. I ringer bare til mig, hvis I har flere, eller I skriver til mig. Det er bare at tage fat i mig, og ja, så vil jeg bare sige tusind, tusind tak, fordi I har lyttet med her i dag. Det har været rigtig sjovt at snakke USA, og jeg glæder mig selv helt vanvittigt meget til at skulle derover igen. Men jeg siger tusind tak for nu, og så siger jeg også tusind tak for alle de her søde ord, I har skrevet til mig. Det er dejligt at høre. Ha' det rigtig godt og god tirsdag aften.